Ja, men endnu observerer du kraftigt i stedet for det fucking deling. Der er mænd, der er der andre, men de fortsætter, fordi der ikke har været smålarm til nu. Jeg skal bare på at komme væk herfra. Fuck! Vent! Ej, nej. Der er stor slut. Sig nu noget, mand. Jeg vil bare gerne høre, er alle okay? Er alle okay? Skift. Negativt. Kritisk. Reagerer, hvad fanden? Så er det at trække vejret. Skift. Modtaget. Så bare hurtigst muligt ind til min position, og så gør jeg klar igen. Og 3 biler, jeg sagde noget, helikopteren er om 2 minutter. Fart på, skift. Modtaget. Vi begynder at transportere mig op til Victorien snart muligt. Skift. Vi har sendt vores kaldetal minus 4 mand, der lige er ved at samle de sidste stumper op afsted. Vi har 1-5 Victorien herude til at sikre os og forventet inden om 10 minutter skift. Han er stabil, men han har fået amputeret venstreben højt over låret. Han har fået amputeret højre ben under knæet. Han er skadet af skridtet, pungen der. Han har haft åbent abdomen, altså hele mavepartiet. Vi ser jo, der er inderbydning, det er der ikke. Vurderingen helt klart nu er, at det overlever, men det er nogle svære snavne, stadig. Man kan sige, at de har fundet nogle af vores svage punkter og begynder at køre hårdt på dem. Det er fint nok, at vi er gode til at lave indgreb, vi er gode til at lave fremrykning og andet, men vi er bare sat skakmat på grund af de her forbisede idéer, vi ikke kan finde. Helt fucked up, altså. Men altså, jeg må svære om den der med tanke der med, at når man tænker over det, så vil man ikke have det spor dårligt med at skyde en af de røvhuller der. Og lige før man vil have det dårligt med at skyde en af de hunde, der rendte rundt hernede i solen, altså. Ja. Vi har fået at vide på vej ind fra patruljen i dag, at 3 af gutterne fra Romeo 1-5 er kørt på en ID på Highway 1. Og til at starte med, mens vi var på vej hjem, der var de i kategori B-såret, som er alvorligt. Da vi så kom tilbage herind, så fik vi at vide, at alle 3 er døde. Og jeg tror, alle lidt havde krydset fingre for, at vi kunne gå ind i historien som det første hold, der ikke fik slået nogen ihjel. Og så da der så kom billeder på af de der 3 unge, smukke mænd, der bare sidder der og smilende og har lys i øjnene og glade, og ja, så kan man næsten bare ikke tage det med den. Så synes jeg, det er rigtig, rigtig hårdt.
passer du rigtig meget på. Du kom snart hjem. Det gør jeg snart. 2 måneder til. Lad os i respekt minde vores 3 kammerater. Lad os mindes dem og respektere dem med et minuts stilhed. Drengene er sgu ved at være trætte nu her. Bahir, som vi havde godt fat i. Det er jo i den grad infiltreret af talibaner nu her. De har fuldstændig styr på, hvor mange vi er i lejren, og om hvornår vi er.